Vores anfører Emil Søgaard har lige lovet at fortælle os lidt om, hvordan han mener, vi skal gribe kampen an mod Silkeborg i morgen, og hvordan vi lige får 3 point mod hans tidligere klub. Men Emil, først så skal jeg lige spørge dig, nu har du nu også sundet lidt på kampen i lørdags mod Esbjerg. Hvad tænker du så, når du lige har kigget den igennem? Jamen, jeg tænker, at det var træls med et nederlag, og vi mødte et dygtigt hold, men når man lige får et par dage til at bearbejde kampen, jamen, så kunne det også have endt anderledes, hvis vi havde fået et straf efter de her 4 minutter, som virkede til at være et straffe. Og jamen, så får vi selvfølgelig lukket 2 dumme mål ind, men derefter så har vi også mulighed for at komme tilbage i kampen med nogle store muligheder, inklusive mig selv, hvor jeg også kunne have sparket en ind, så der er også muligheder for at komme tilbage og kunne få point, og det er jo det, der kendetegner mange af de her kampe, at der er hele tiden mulighed for at få point, og så skulle vi have marginalerne med os mod Esbjerg, det havde vi desværre ikke i lørdags. Og her lovede, vi skal ikke snakke så meget om den chance, du havde, men altså, der så man måske dine manglende evner som angriber. Jamen altså, jeg synes nu selv, jeg plejer at score på de chancer der, men den kom sgu ikke ind i lørdags, men det håber vi, den gør næste gang. Det er nu overbevist om. Så vi kigger fremad mod kampen i morgen i Silkeborg. Man må sige, sidst I var på banen dernede, det er jo ikke så lang tid siden, hvor vi slår Viborg i den sidste træningskamp. Hvad tænker du i forhold til os? I skal spille på et andet underlag, altså kunstgræs. Er det til fordel for os i forhold til de græsbaner, der er i øjeblikket? Altså selvfølgelig er det en fordel for Silkeborg, som plejer at træne på den og træner på den hver dag. Men selvfølgelig rigtig dejligt for os, at vi havde en god træningskamp og en god oplevelse mod Viborg i en træningskamp, der, så vi føler os tilpas der, og det tror jeg godt kan være en fordel for os. Og hvis man kigger på Silkeborg som hold, altså det er jo lidt andet hold set fra min side, i hvert fald i forhold til Esbjerg. Hvad tror du i forhold til vores muligheder med dem? Jamen det er selvfølgelig et andet hold, og et hold, der spiller på en anden måde, og har langt mere ungt setup omkring de spillere, de starter med. Så det bliver en anden type modstander, som vi også har forberedt os godt på, og som vi glæder os til at spille mod. Og hvis man kigger på deres debut, så var den jo ikke, hvad skal man sige, bedre end vores, fordi de taber 4-2 til en af oprykkerne, Helsingør. Er det overraskende for dig? Jamen altså, det er jo en tæt række det her, og man ved, at alle kan slå alle, og nogle gange så skal de her nedrykkerhold, de skal jo også nogle gange finde sig selv i en anden type række, som man måske ikke er vant til. Jeg er også overbevist om, at SIF de nok skal komme til at blande sig øverst, men jeg tror stadig på, at vi kan drille dem i morgen. Og er der nogen sådan profiler, der skinner igennem hos dem, som vi skal være ekstra opmærksom på? Jamen, jeg synes, de har kvalitetsspil over hele linjen. Har hentet Moussa Mabouali ind, der er en dygtig angriber, som vi også kender fra sidste sæson, hvor han var lejet til Vendsyssel. Ja, Rasmus Carstensen, som jeg også kender lidt, som gør det rigtig godt på deres højre bak. Der er mange dygtige spillere. Men muligheder for point, det er vi helt sikre på, at vi har. Og så skal jeg lige have det til at komme et gæt på kampens resultat, jo, hvis du har lyst til det. Jamen det har jeg lyst til. Jeg tror, vi vinder. Og jeg tror, vi vinder 1-0. Vi glæder os til at se det. Tak for det her, Emil. Det var også lidt præmt.